mye mer belastning, og jeg vil nok gi folk rett i at det er tøft å stå i et sånt program på begge fronter. Det har vi kjent litt på, men så skal vi være såpass ydmyk at den erfaringen som klubben får, spillerne får, norsk fotball får, den ville vi aldri vært foruten. Så en sånn klaging eller negativ tone rundt det å kjempe på flere fronter, det får du i hvert fall ikke fra meg. Heller ikke fra meg. Til Thomas? Ja, det er klart. Fredrik, 2300 bergensere. Hva betyr det? Det betyder at bergensere er coole skøy i hovedet. Først og fremst, altså, de er helt unikke. Jeg har sagt det så længe, og jeg siger det igen, og det er klart, at man er spiller eller træner for Brann, så er der noget unikt, og du skal nyde det, mens du er i det. De fleste af os er her på lang tid, altså spillerne har karrieresuspender måske 15 år, og de får en del af det med Brann. Jeg som træner, jeg får nok sparket ind på 5 år, og jeg skal nyde det, mens jeg er her. Det er klart privilege at være træner for Brann, og det er en stor del af det her, fordi vi har den fanbase, den by vi bor i, bag os, og vi kommer til at gøre alt, hvad vi kan til at hjælpe Brann-fansen til at have en fantastisk oplevelse i morgen aften, men jeg er ret sikker på, at det kommer til at have det godt i aften også. Stefan Mester. Sånn styrkeforholdsmessig så kan jo dette minne litt om Lille borte. Da gikk dere på et hederlig tap, kan man si. Hva lærte dere av den kampen som dere kan bruke i morgen? Hva er oddsen på kampen? Den er 1,40 på Bologna. Okay. I Frankrike? Det var kanskje 1,30. Det er 2 forskellige lag, vi skal starte med det. Altså spillestilen det er så, den måde de kommer til at angribe os. Bologna er anderledes end Lille. Begge lag har fantastiske spillere, altså truppen til Bologna. De har 2-3 spillere i hver position, som er lige så gode. Men jeg vil se, at Lille-laget måske har enkelte spillere, som har prøvet noget enten større end det Segura i Bologna. Men jeg synes, laget, hvordan de spiller Bologna, er på den måde, vi har ikke prøvet det før. Så vi kommer bare derud af og gør vores bedste og har tro på os selv, og enten kommer det til at overraske alle, eller vi bliver bare kørt over. Vi går all in, vi kommer til at være os selv, og så ser vi, hvad der sker. Kan du forklare lidt, hvad som er så anderledes om Bologna? Det kan jeg godt, men har du ikke din egen ekspert, som har analyse, så er alle vores kampe. Jeg vil bare spørge ham, vi har kort tid her, men de spiller mand-mand, højpres, alle steder på banen, også på dødbolde. Det er meget fascinerende og underholdende, og du ved jo godt, hvordan vi spiller fodbold. Og det betyder nok, at den her kampen kan blive til The Wild Wild West. Men vi prøver jo også at kontrollere kampen. Det har vi jo snakket lidt om. Men det kan komme perioder i kampen, som bliver hektisk. Også for dem. Ikke kun for os. Standard. Ja. Kasper først. Ja, Kasper via meg. Forrige gang så møtte dere et lag som hadde fått ny manager med takk på analyse. Da møter dere spillestil vi kjenner godt. Men dere møter også Italiano som alltid roterer på laget. Gjør det jobben deres vanskeligere i forberedelse? Nej. Fordi jeg prøver at sige det er Bergenspressen, og det er en grund for, at jeg vil have lukkede træninger. Man kan ikke stole på nogen i fodboldverdenen. Jeg kender folk i Italien. Jeg ved godt, hvordan de starter i morgen. Tak. Bare stykket der sammen med dig.
Henrik Kvarneposten. Vi går til Eivind Helland som kaptein i siste kamp mot Bryne i Pallesen sitt fravær. Så hva er det som gjør Helland til en god kaptein? Og vi har kaptein i morgen hvis Palle ikke er klar. Vi har en kaptajnsgruppe, og Eivind er den yngste. I den gruppe af kaptajnsteam, kan vi kalde det, så har vi Palle, Jafet, Dyngeland og Felix og Eivind. Palle og Felix er skadet, og Jafet var tvivlsom, og vi besluttede ikke at spille ham sidste kamp. Og så er der 2 tilbage, Eivind og Dyngeland, og jeg vil hellere have en, som er tættere på dommerne med kaptajnspillet, efter de har ændret reglerne omkring, hvem må snakke med dommerne i dag. Så var det Eivind, så var gør han til en god kaptajn. I starten, vi startede rejsen med ham ind i kaptajnsteamet, lærer ham at tage mere ansvar, både inden for og ude for banen. Den læring har han gået igennem nu. Han har flyttet sig enormt, så han har taget endnu mere ansvar, særligt ind på banen. Og nu er han godt i stand til at være anforbindet og gøre det med stor stolthed, og er slet ikke bekymret for det. Om han bliver kaptajn i morgen, det får vi se. Han er med derfra. Heimann fra VG. Etter Brynekampen så har det blitt skrevet mye om Mathias Dyngeland og stilt spørsmål om han er god nok for Brann. Hva sier du til den debatten som trener, og hva gjør du med han for en så viktig kamp som dere har her? Jeg har ikke følt debatten omkring det, men jeg har fået det med mig, når han har blivet kritiseret. Og det vidste jeg jo også, at han ville blive kritiseret efter de drop, han havde i Bryne. Jeg havde allerede snakket med ham dagen efter omkring det. Han havde jo lagt sig fladt selv og taget ansvar for den præstation. Men nu er der en ny kamp i morgen med et helt anderledes kampbillede. Han har noget i sit spil, som vi værdsætter enormt, og hans spidskompetencer bliver enormt vigtige for os i morgen. Selvfølgelig ønsker vi ikke, at det gentager sig, at en keeper laver fejl, som han gør i den kampen. Og han forbereder sig så godt som muligt til at toppræstere i morgen. Dyngeland er en klog gut. Han ved godt, hvor han er dygtig til, og hvor han er mindre dygtig til. Ingen af mine spillere er komplet. Det er der ikke. Hvis de var komplette, så ville jeg ikke spille i Brann. Men de er dygtige nok til at bidrage med den måde, vi spiller på. Og desværre sker der i gang imellem, at folk har en downkamp, og det kan koste. Det kan særligt koste, hvis midtstopperne eller keeperen laver store fejl. Og det gør det desværre i Bryne. Men on we go, og det næste kamp, og jeg kan love dig, at Dyngeland står i morgen, og han står godt. Kjetil Knudsen og Bodø-Glimt har veldig stor erfaring med å spille i Europa, men han klager jo veldig på felgen, og det er vanskelig å balansere det her. Dere i Brann, hvilke grep gjør dere når dere kjemper på 2 fronter? Jeg vil ikke mene, at vi er på felgen, som Borg var inde på. Vi mærker det selvfølgelig, men jeg synes dog, allerede nu har vi stået i det i 3,5 måneder, og vi er mindre slittende mentalt nu på et nuværende tidspunkt, end vi var i sidste periode, før sidste landslagspause. Så nu tilpasser vi os kroppen, vores hoved, hvordan man skal håndtere det her. Vi har været dygtige, synes vi, til at håndtere vores lag. Så vi har haft friske ben og friske hoved, men vi har været uheldige med slagskade. Altså de skader, vi har fået, har ikke været muskelskader. Det har været impact, som er en del af det, at du spiller mange kampe, så selvfølgelig bliver du udsat for flere impact. Men jeg vil dog sige, at selvfølgelig mærker vi det her. Vi ønsker det her. Vi ønsker at blive dygtigere til det her. Og det som Kjetil Knudsen snakker om, kan jeg godt følge ham i. Altså, nu er jeg ny i norsk fodbold, og jeg skal sætte mig lidt mere ind i de ting, han har snakket om i lidt længere tid. Omkring kalender, er der mulighed til at starte lidt tidligere og så videre. Det som jeg tror, han prøver at sætte lidt fokus på, var at den kamp mellem SK Brann og Glimt, som er sat midt inde i det her program.
en kæmpestor kamp med 2 rigtig dygtige fodboldlag. Hvis det var mulighed, det ved jeg ikke endnu, hvis det var en mulighed at have den kampen på et andet tidspunkt på kalenderåret, så tror jeg, det havde været smart for norsk fodbold. Så Kjetil Knudsen får min støtte, men jeg skal få lov til selv efter sæsonen til at gå lidt mere i dybden af det her, andet end at kunne snakke om det her. Okay? Noen som har kastet, og så... Og høre med deg, Bård, og egentlig i spillergruppa, men er du som sitter her. I din karriere, denne høsten her, disse kampene her, kampen i morgen, hvor rangerer du de i størrelsesorden i din karriere? Altså, sånne type kamper er jo først og fremst en av sånne ting som man virkelig ønsker. Spille Europa, store stadioner, store tradisjonsrike klubber som vi har vært heldige å trekke. Og så er det selvfølgelig, som jeg nevnte litt i sted, at det vil man ikke være uten. Vi har også en del spillere som er veldig unge, som får en opplevelse og ikke minst erfaring nå så tidlig, som gjør at det helt sikkert kommer til å løfte karrieren deres. Og så det blir jo en blanding mellom at vi føler oss vi er veldig fornøyd med at vi er her, og så skal vi selvfølgelig gripe muligheten og bite litt fra oss når vi først er kommet til å vise at vi har nivå. Takk. Da er treningen over den første kvarteret, så blir det kastet på det. Takk. Tak. Complimenté. Merci. Yeah, are you the captain? Thank you. Are you the captain? No. No. Thank you. Ciao. La magia